Hej, jeg hedder Annette Vilhelm Jag, og jeg har skrevet den her YA-roman Ravneklør, som jeres klasse nu skal i gang med at læse. Jeg har brugt min egen historie, fra jeg var på jeres alder, og skrevet den bog, som jeg selv ville ønske, at jeg havde kunne læse dengang. Men jeg har fiktionaliseret min egen historie. Det betyder, at jeg har gjort den til fiktion. Alba her i bogen, hun er 14 år, og hun lever i nutiden. Hun lever i Vanløse, Østerbro, indre by af København. Mens jeg er 58 år, og jeg er vokset op i Odense for mange år siden. Dengang havde vi ikke sociale medier, og en del af kommunikationen mellem karaktererne her i bogen foregår over de sociale medier. Og jeg var heller ikke så heldig dengang, at jeg kunne lytte til Billie Eilish og Ocean Eyes. Og så havde jeg en storebror, mens Alba, hun er enebarn. Til gengæld så har jeg givet hende en hund, som jeg ikke havde, da jeg voksede op. Det er det, man mener med, at en forfatter fiktionaliserer sin egen historie. Jeg skriver på mine egne følelser, og man kan derfor sige, at den følelsesmæssigt, der er Ravneklør en autobiografi. Men jeg har lavet så meget om i det ydre, at jeg på den måde slører, hvad der er min egen historie, og hvad som jeg har fundet på. Og det har jeg selvfølgelig gjort dels for at passe på min egen familie, men jeg har også gjort det, fordi at Ravneklør nu er en bog i sig selv. Den er skrevet til jer. Den bliver jeres, som jeg håber, at I vil kunne spejle jer i. Ravneklør handler om at være 14 år. Om at blive klemt mellem de voksne i en skilsmisse. Om at blive overset af de voksne og blive manipuleret med. Ravneklør handler om ensomhed, om venskab og om den første forelskelse. Det der med manipulation, det har ligget mig meget på sinde. For det anede jeg ikke noget om, da jeg var i jeres alder. Man kalder det også for psykisk vold. Og for at man som ung skal kunne forstå, at det er det, man bliver udsat for, så er man nødt til at vide, at det overhovedet eksisterer. Man er nødt til at få et sprog for det. Man er nødt til at blive vist, hvad er mønstret for psykisk vold, for at man kan genkende det, hvis man er så uheldig at blive udsat for det i sit eget liv. Det har Alba i Ravneklør ikke. Hun har ikke et sprog for manipulation. Hun har heller ikke et sprog for, at det er angst, hun oplever, når tågen og forvirringen overmander hende. Ravneklør er en jeg-fortælling. Det vil sige, I kommer kun til at høre det, som Alba selv kan forstå. Men det er så det, I kan gå på opdagelse i, fordi måske kan I regne ting ud, inden Alba selv kan. Rigtig god læselyst.